lidt her. Det er 2 fingre tilbage. Bare med, hvad siger tiden? Den siger 31,79. Ind på en tredje plads. 31,79. Næste starter. Eva Gytke Speedy. Og indtil videre fejlfrit for Speedy. Der starter 10 år. Jeg ved ikke, om man kunne gøre 10 år, men det er der omkring. Jeg vil ikke se på tempoet. Speedy er godt kendt. Hun kører fint. Eva arbejder stærkt. Og der, ud af hente springet, det er fint. Og til tiden, så skal vi lige have de sidste 3 5 hjem. Det bliver en køn tid. Det bliver udmærket udgangspunkt til i morgen. 33-27. Så er det Martin. Martin er optegn. Nu er han hurtigt, kan vi ikke give chance. Nu er det så individuelt DM.